Åh, satan! Nej, Maja, for satan! Åh, Maja, kan du ikke lade skrige sådan nok? Hvad er der så? Klokken 5:30. Nej, den er 8. Larsen kom hjem klokken 5:30, siger jeg jo. Ach ja, det er præcis som ligesom dengang, da han kom ind. Og, ja. Så skudt der også. Far, små pipper, stille, stille. Clausen! Clausen! Åh, for helvede! Ikke så højt, vel. Du, jeg skulle kede af det i går aftes. Jeg har tænkt meget over det. Jeg tror, jeg har fået noget at spise, jeg ikke kunne tåle. Spise, sagde du? Ja, jeg fik da et stykke med rejsedalen. Hold så op med at snakke om mad. Ja, jeg er bare ked af det, hvis jeg har ødelagt noget for dig. Nej, det skal du ikke spekulere på. Nu drejer det sig om noget andet og større. Du vil vel ikke låne penge, hva'? Nej! Har du for mange? Nej. Nej, det drejer sig om Larsen. Jeg er meget bange for, at han er på gale vej igen. Vi må holde et møde om det. Jeg kan lyde meget fornuftigt. Skal det være her? Her! Er du vanvittig, mand?